Forestil jer, at hele teaterscenen er et stort musikalsk instrument, og lyd er ikke bare noget, der kommer ud gennem højtalere, der hænger på en væg, men er noget, der bliver skabt dynamisk af skuespilleren på scenen, og det er det, vi arbejder med i Dance in the Dark. Det er jo det der med, at hun faktisk er ved at blive blind, som gør, at hun kommer mere og mere ind i den lydlige verden og bliver egentlig hypersensitiv, lydfølsom, og på den måde har svært ved at lytte, ligesom vi gør normalt, og også svært ved at ligesom kategorisere, at det her en vigtig lyd eller ikke en vigtig lyd. Hvad er det for nogle lyde, der omkring os? Hvordan kan man ligesom tage de normale lyde, som man ellers vil ignorere, og så folde dem ud? Al lyd er som udgangspunkt et musikalsk brugbart element. Vi er Selmas ører. Det vil sige, at vi skal prøve at formidle Selmas særlige opmærksomhed omkring lydlige fænomener til publikum. Og igennem de her ophobninger af lyd i scenerummet, så laver vi også overgangen ind til det musikalske, fordi hun ligesom begynder at høre rytmer og klange, som så bliver til de her musical-fantasier, hun har om at være et helt andet sted.